Så er vi tilbage i Juelsminde. En dejlig, blæsende, stormfuld dag. Det blæser faktisk rigtig meget. Det har regnet en hel del, så det bliver rigtig godt. God træning og super glat. Svært. Det er godt for drengene. Så har det her de her to dæk, som vi prøver at komme henover. Og lige det, han har fået lidt på den anden side af dækket, så accelererer han igen for at få det hen over nummer to. Og så Kenny. Ja, tak. Sådan skal det være, Nico. Så er vi ude ved nogle træstammer. Yes. Vi laver pivot turn. Nico. Husk at trykke for opbremsen, inden du hiver. Kenny, endnu en legende. Ja, det er smukt, Kenny. Helt ny linje fra Mikkel. Rigtig lækker kørt. Mega godt reddet. Det var så det sidste for i dag. Mig og Mikkel, vi tog lige sådan en 5 minutters eller 5 omgangs sprint. Var det godt, Mikkel? Ses næste gang.